meget fint. Er det min tur nu? Det er altså en smøg, så det bliver lige. Ej, vi kom til forlovet. Ring forlovet, ikke? Vi kom til forlovet. Ring forlovet. Ej, du var fandme grimme med. Det bliver også en god mand, der kom ned på knæ. Det var ikke helt så let. Nej. Jeg tænkte, hvad fanden lave? Det er super. Er det knogle? Er det knogle? Det var en penis, kan du ikke se det? Og nu tænker jeg ikke kun på 6 år. Men det var, så er det så helt fejl, eller? Hvis man tegner så hurtigt, jeg prøver altid at tegne lidt i 3D. Fordi så synes jeg nogle gange, det er lettere at gætte. Og det gør det altså ikke altid lettere at tegne. Nej, ikke at tegne. Mit er meget 2D, vil jeg sige. Nærmest 1D, hvis man skal det. Min har 2 venner rundt her, og der skal der i hvert fald nok på. Ja. Men jeg prøver. Jeg er så klar til det der. Ja. Jeg har godt prøvet det. Ja, det er en gul. Ja, tak. Så der skal også have en boldarm her. Det er en pengepose. Ja. Jeg skal nok lige tage den til. Det er godt. Det er mange penge. Ja. Pengeposer. Ja. Penge. Ja. Ja. Find et ord. Millioner. Ja. Mere. Milliarder. Millioner. Millionær. Milliardær. Rig. Rigmand. Flere ting, du kan tegne. Som penge. Pengemand. Er det et sammensat ord? Nej, det kan jeg ikke dele op. Nej. Men han har en stor bil, og han har noget andet. Han er voluminøs rig. Det er ikke det, der står. Det var mærkeligt. Han er rigmand. Riskær. Ja. Finansmand. Ja. Der er mange. Der er rigtig mange af dem. Er det børnene alle sammen? Er det børnene? Rige mennesker. Rige folk. Rige. Det kan du ikke. Det er tomt. Du må ikke tegne mere. Nej, vi er døde. Ja, så er det jeg. Du har sagt rimelig. Den er svær. Den er... Mange millionær. Den er... Er der mange millionær? Multiforhør. Det er der ikke noget, der kan. Formue. Ja, okay. Svær, ikke? Men